Denne video handler om Inderst Inde 2. Så det første jeg gør, det er at skrue musikken helt ned. Det var nemlig det, der gik galt før. Så nu kan vi gå til intro. Fordi velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Inderst Inde 2 Obby. Ja, som I hørte, så sagde jeg lige, at det gik så godt i mit andet forsøg. Og ja, det her, det er mit nummer 2 forsøg. Nummer 1 forsøg, der havde jeg skruet musikken alt for højt op, så det var man slet ikke kunne høre mig. Nej, jeg skal ikke have embarrassment på. Det er egentlig meget fedt, man kan have skins på. Envy. Yes, boy. Nå, men ja, i dag skal vi spille Inderst Inde 2 Obby. Og det er egentlig meget sjovt, fordi jeg skal ind til Inderst Inde 2 i morgen. Så skriv lige ned i kommentaren, hvis I har set Inderst Inde 2. Og hvis det er, at I ikke har, så er det også helt fint. I kan også skrive, hvis I skal ind og se den om et par dage eller sådan noget. Så, eller om I vil se den, eller om I glæder jer til at se den. Bare skriv et eller andet ned i kommentaren. Det vil jeg sætte kæmpe pris på. Grunden til, at jeg bare speedrunner igennem det her, det er selvfølgelig, fordi det er mit andet forsøg. Så derfor så ved jeg alle de der ting, jeg skal vide. Men ja, så går vi ind her. Kan vide, hvad det er, der sker, hvis man går denne her vej. Gør det noget? Nej, det tænker jeg ikke, det gør. Nej, det gør det ikke. Men sidste gang, der glemte jeg så at tage checkpointet, så det var, at jeg røg hele vejen tilbage. Det start 2 gange, da det var derude. Eller til det checkpoint lige før. Så jeg forstår ikke rigtigt, hvad det er, at den her parachute, også kendt som en faldskærm, har noget med Inderst Inde 2 at gøre. Fordi jeg har selv set den, men det var på engelsk. Så jeg skal ind og se den i morgen på dansk. Så det er egentlig meget fedt, det her. Det er egentlig sjovt, fordi jeg har lige været på McDonald's og fået pomfritter og en milkshake, og så dyppede jeg mine pomfritter ned i min milkshake, og det smagte faktisk okay godt. Det smagte et eller andet af vafler, churros, hvis der du kender de der lange stænger med sukker på, og så kan man dyppe dem i sådan nogle forskellige soft ice eller syltetøj. Det smager rigtig godt. Men det kan anbefales at gøre det der med dine pomfritter og din milkshake, hvis det er du får de 2 ting. Jeg tog en stor pomfrit og en lille milkshake. Og så gav jeg nogle af mine pomfritter til min storesøster og hendes kæreste og min mor. Fordi vi var nemlig også 4 på McDonald's drive-thru. Men skriv lige ned i kommentaren, sammen med det andet, jeg har sagt, I skal skrive ned i kommentaren, hvad for en af din yndlingsfigur fra Inderst Inde 2. Og hvis der du ikke har set Inderst Inde 2, og du ikke har set traileren, så se om du kan finde traileren. Den danske trailer viser ikke så meget andet end Anxiety, som er en grøn dut. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Jeg ved det ikke rigtigt. Men så er der også Envy, som jeg har på. Så er der Embarrassment and Ennui. Skal jeg lige have heroppe i chatten til de der står inde i de der glas der. Det sker i faktisk i filmen. Det er meget fedt. Det bliver spærret inde i sådan et glas. Nej, jeg glemte, hvad for en det er. Tror det lige ud. Ej, det var det ikke. Ja, så ved vi det nu. Shit. Nå, vi tager den her. Undskyld, jeg må ikke bande. Det var dumt af mig. Men lad os se. Nej, det er den her bane, der ikke er fed. Den kan jeg ikke lide. Nå, det var heldigt, vi kom forbi den hurtigt. Og ja, så lad os se her.
ja. Ja. Det er meget fedt, det her. Jeg skal virkelig passe på, at jeg ikke rage quitter. Det er sindssygt svært at lade være med at rage quitte og bande. Fordi at jeg banner lidt normalt. Og når det er, jeg optager det her, må jeg ikke bande. Så er vi det sidste hop. Ja, der gjorde vi det. Og undskyld, hvis det larmer lidt, hvis det, når det er, jeg tager de checkpoints, det ved jeg ikke, om det gør rigtigt, når det er, jeg optager det her. Nej, jeg vil ikke købe nogle speedcutter. Men ja. Like and favorite for more rage. Der står noget med like og favorit for mere. Nå, hey!